Nu er vi taget hen til det sted, hvor der bor en tam flodhest, Jessica Hepburn. Den har været i fjernsynet National Geographic. Den er meget berømt i hele verden. Okay, guys, so what you do is you stand in front of Jessica, right? Right. Touch on the nose, look at the camera, smile, and in the mouth. Who's first? Do you want to come again? Oh, put it inside the mouth. Put it in the flesh. Give another kiss. And one more for good luck. Oh, hi. Den startede som en lille bitte baby, som de havde i deres seng og boede inde i huset sammen med dem. Den blev større, så de blev nødt til at gøre dørhullerne bredere, så den kunne komme ind og ud igen. I dag er den så stor, så den kan ikke længere komme ind og ud af huset, men den bor hernede, og man kan komme og besøge den. Og man kan få lov til at give den en kop te, som den vældig godt kan lide, og man kan komme til at røre ved den. Det er spændende.